Hej og velkommen til Gastrofon. I dag skal vi temperere chokolade, så vi kan lave noget konfekt. Og så skal vi have en espresso martini. Ja, så godt til den lille fede Anders, det her. Altså, Thomas. Altså, Anders. Glædelig jul. Glædelig jul. Er vi på? Vi er totalt på. Fedt. Prøv at forestille dig 1995. Ja. I Skagen. Hey! Ja. Jeg står sammen med min mor i køkkenet. Ja. I vores gamle brune køkken. Og jeg ved, det er tid til og lave konfekt, så jeg er inde i stuen, ja. Og hente kassettebåndet. Kassettebåndet, som man altid skal have med i køkkenet, når man laver konfekt til jul. Det er det originale kassettebånd med Boney M's julealbum på. Wow! Så sætter man den i båndoptageren og fyrer helt op og finder marcipanen frem. Magnus, hvis du lige gider at sætte Boney M's kassettebånd i maskinen, så spiller det hele sig alt godt. Så hvad skal vi lave i dag? Helt klassisk julekonfekt med marcipan og spiritus, fordi det er jul, og fordi vi er på arbejde. Og lige hurtigt, altså ja. det er jo jul, og alt er godt og sådan noget der, men hvor er Per hen? Grinchen, han skulle noget andet. Nå? Han skulle ud og stjæle gaver for små børn. Okay. Ja. Skub dem til side i køen, inden i fætter BR. Fedt nok, ja, og vi skal jo også lige kæmpe shout-out ud til Barlife, som jo egentlig har været med til at sørge for en masse gode ting i dag. Barlife har sendt os et rigtig lækkert cocktailsæt. De har sendt os en masse lækker sprut. Vi skal blandt andet lave en vanilla espresso martini. Oj. Hvis man lige tjekker hernede, så er der nogle links ind til Barlife. De har alt muligt lækkert til barn. Også til juletiden her. Step one. Hvad skal der ske, Thomas? Jeg skal have noget vand op og koge herovre, fordi jeg skal lige have gang i vandbadet. Mm-hmm. Og så skal jeg have hakket noget chokolade. Det er sådan, at der er forskellige måder at temperere chokolade på, eller gøre det klar. Fordi man skal ikke bare smelte det. Det skal have den rigtige arbejdstemperatur, ellers så smelter det i øjeblikket, man rører ved det. Og ellers så vil det slet ikke sætte sig igen, når man har lavet sit konvekt. Har man ikke termometer og sådan nogle ting, eller tid til det, eller overskud, så er der sådan en grundregel. Man smelter 2/3 af chokoladen, og så blander man det med den sidste tredjedel, som er bagefter, når det er smeltet. Det er mørk chokolade, det her, så vi skal have det op på mellem 35 og 45 grader. Ikke højere, ikke lavere. Og så skal vi have det ned igen på omkring 32 grader. Det er der, det er godt at arbejde med det. Okay. Ja. Anders, har du noget yndlingskonfekt? Min yndlingskonfekt, det er den der med marcipan. Og så for eksempel cognac eller sådan noget contrôle. Og så er det med en stang nougat i midten. Du ved, hvor den lige er delt, sådan, og så er den formet ligesom et, sådan en gammel sådan amerikansk barn. Sådan lade, du ved. Den kan jeg godt lide. Ja. Må man godt lige få en smagsprøve på chokolade der, måske. Bare lige en lille hjørne. Okay. Anders, har du nogle juleminder fra din barndom? Nu har jeg det her med konfekten sammen med min mor, ikke, og Boney M's julebånd. Ja. Hvad har du i juleminder? Så tror jeg, det er der, hvor mine forældre skændes. Ja. The glorious 15 minutes before. Hvor alle er uvenner. De der 15 minutter sådan før, ikke, hvor alle bare er uvenner. Det står meget klart for mig, i min barndom i hvert fald. Og så også det der med, det kan du sikkert også selv huske, og det kan I måske også huske, kære publikum, da man flyttede hjemmefra, og man satte sig i toget sammen med alle andre. Coming home for Christmas. Yes. Og der du ved, driving selvom home. Alle, der er presset i togene og sådan noget der, men der er altså overdådig stemning i toget. Altså, nu står chokoladen lige her og smelter lidt, og når den er helt smeltet, så jeg begynder lige at tjekke temperaturen på den på et tidspunkt. Okay. Det er meget vigtigt, når man tempererer chokolade, at det vand hernede og dampen herfra, at det ikke kommer ned, at der ikke kommer vand ned i chokoladen, fordi så kan den ikke, størkne. Marcipan. Ja, den kan godt trække noget mere, den her. Det er jeg så glad for, du siger. Vil du hellere, Anders? Ja, det kan jeg godt. Nu har jeg jo ikke Per i dag. Jeg har ikke hunds rundt med ham. Altså, hvorfor er du så langsom? Kom nu ned i, ja. Gæsterne, de kommer lige om 5 minutter. Nej, mor. Nej, lad mig ikke slå, mor. Hvad, mor? Nej, sgu da ikke så meget. Nej!
Kunne du gå... Ej, for lige sådan noget jule-PTSD. Ja, fuldstændig. Ja. Den der mor og far, der bare skændes, og lige pludselig bliver der kastet et eller andet. Vi giver den lidt mere sprut, den her, og så lige bruge noget glasurmel til at samle den med. Ja. Tror jeg, vi er ved at være der. Og så er vi jo egentlig faktisk klar til, at vi kan begynde lige om lidt at temperere chokoladen. Og så kan vi døbe alle de her ned i. Og så er det jo et spørgsmål om, hvilken form man synes, de skal have. Waking up on Christmas. De store der, Thomas, hvad er det for nogle, du laver der? Er det for at imødekomme mig lidt, eller hvad? Ja, altså, du har jo en dadbot, som du har arbejdet hårdt på. Altså, så du har jo ikke med de der små chokolader der. Og så er det er enormt vigtigt, når man arbejder med det her, at man sørger for at have et sugerør nede i sprutflasken. Ja. Så flasken den blik bliver helt fedtet ind, når man står og drikker den. Vi ligger lige omkring de 45, så det må ikke blive varmere nu. Så jeg skal have det her chokolade hernede i. Ja. Og så skal vi have det blandet, og så skal vi gerne komme ned på en arbejdstemperatur omkring 32 grader. Okay. Ja. Stærk. Må prøve at se chokoladen. Det ser meget godt ud, det der. Også blank, ikke? Jo. Alright, og det er simpelthen, du putter det ekstra chokolade i her, for lige at give det lidt mere nedgang på temperaturen. Ja. Vi skal have en lille cocktail. Ja tak. Vi skal have en espresso martini. Oh. Der skal vi selvfølgelig have kølet vores glas lidt ned. Nu står de lige og køler ned dem her. Imens de gør det, så får vi lige nogle ting at tage her i glassene. Den cocktail, vi skal lave her, er en variation af en espresso martini. Den kan laves på flere forskellige måder, og I kan også tjekke opskrifterne inde på hjemmesiden. Der er links hernede. Jeg står her med en Borghetti kaffelikør. Ja. Så vi skal bruge alt det fine udstyr, vi har på vores set herovre. Så. Ej, okay. Og så har jeg en vaniljevodka. Og det er den gode stolle. Stolle-schneieren der. Til en cocktail. Fire dele af den her. Ja, tak. Så. Vi siger en, to dele af den her. Så skal vi have noget espresso i. Og der er det jo altid godt at have en sådan opmarkings, altså sådan en beholder til sin espresso. Ah. Laver man den helt frisk, så skal den lige køle lidt ned først. Men der kører man en del espresso i. Ja. Hvis ikke man har espresso, så kan man bruge lærerkaffe. Lærerkaffe, ja. Dåskaffen. Lærerkaffen er lidt stærkere. Så skal man lige være lidt påpasselig. Skål. Og glædelig jul. Ja, glædelig jul, mand. Okay, og jeg kan se, at du har bare kastet dig ud i det der chokoladeshow. Yes. Presents tied up with a string for you. Altså det synes jeg ikke, det ser pro ud det her, synes jeg faktisk. Jeg synes det ser meget godt ud. Og hvis I også synes det derhjemme, så har I helt ret. Jeg har jo lavet rigtig mange chokoladekurser og skrevet et par bøger om det, som hovedsageligt er udkommet i Thailand, men... Thomas? Ja? I har to cocktails. Ja, vi har. Er vi klar med det? Ja. Kommer du over til mig, eller bliver du derovre i dag? Okay, så kommer jeg da lige en hurtig over, altså. Så skal jeg nok lige stille kamera, så er jeg. Jeg er spændt. Vi fik et hurtigt nip af det her. Ja, vi gjorde. Skal vi lige prøve igen? Skal vi ikke lige prøve? Lige sige skål. Glædelig jul. Glædelig jul. Vi har jo på arbejde. Det smager så godt, det her. Hvis I drikker alkohol i julen, og I skal ud og køre bil, så husk spritruten. Ja, og drik nok, ikke? Jo. Altså, ja. Få nok. Hvis man endelig skal miste kørekortet, altså så... så gør det ordentligt. Nej, det kan ikke komme ud. Hvad er der sket her med chokoladen, Thomas? Ja, som du kan se, så er den ikke blevet blank. Den er blevet lidt mat. Jeg var lige lidt ufokuseret på et tidspunkt. Vi havde chokoladen op omkring de 32,1 eller andet, så tænkte jeg, okay, så kan jeg godt lige, mens det lige står og lige køler det sidste ned, godt lige mixe en cocktail. Ja. Der er et eller andet på et sted, der er gået galt med det her temperering. Ja. Noget, der er blevet kommet for højt op i temperatur eller ned, eller jeg ikke har fået det lige gjort ordentligt, fordi vi lige havde gang i cocktail også. Så lad os lige prøve et stykke chokolade her. Skal jeg starte med... Ja, du kan tage den her. Ja. Det passer til det her. Fed med.
Det fejler ikke en skid, det her. Nej, hvad? Ej. Det er så godt til den lille fede Anders, det her. Det er godt, det her. Ja. Det er jo det gode ved konfekt, altså. Går det en lille smule galt, så kan det altså sagtens spises alligevel. Men karakter? Tempereringen, den får jo minus 1. Ja, altså jeg vil sige, cocktailen 3-1 havde den bare været en straight, altså espresso martini, ja, så er vi altid højt. Chokoladen, tempereringen, den får du 1 for, men det overordnede indtryk, det får du i hvert fald 3-8 for. Ja, tak. 3-9 i hvert fald. Så jeg vil jo sige, at jeg er nok mere på en 3-8 på cocktailen. Ja. Og det er simpelthen fordi, når jeg drikker den samme konfekt, så hvis den er for hvis ikke der er nok sødme i den, så kommer den til at stå for stor kontrast. Okay. Til marcipanen, tror jeg. Jeg tror bare, jeg vil sige skål. Glædelig jul. Det var mega hyggeligt. Hyggeligt at lave konfekt. Hyggeligt med Boney M's julekassettebånd i baggrunden. Hyggeligt med en cocktail og nogle julehistorier. Husk at hygge jer derude. Det er det, julen går ud på. Ha' det sjovt. Og hvis ikke I har det sjovt, så drik noget mere. Skål. Skål. Og glædelig jul. Ja, glædelig jul, mand. Vi er på arbejde. Det er sæt med noget grimt chokolade, det der. Jeg kan ikke finde ud af, om vi skal snakke om, at det ikke lykkes. Tinsel wrapped around the tree. Snowflakes dancing.